Det her er VTAG. Vidste du, at vi bruger cirka 1 år af vores liv på at finde vores forsvundne ting igen? Her er løsningen. VTAG hjælper dig med at finde ting. Alting. Via Bluesmart-appen på din iPhone kan du spore dine forsvundne ting. Appen viser dig præcis, hvor din VTAG er og beregner en rute, så du nemt kan finde den igen. Via VTAG-appen på din iPhone kan du også få din VTAG til at udsende en lyd, så du på kort afstand nemt kan høre, hvor den ligger. VTAG er ret smart, ikke? Det synes vi i hvert fald. Den sparer dig tid, giver dig tryghed, og ikke mindst gør den dit liv en anelse nemmere. Nu behøver du ikke at skændes med kæresten om, hvor du lagde nøglen, komme for sent på dit arbejde eller komme ud i andre problemer. VTAG er din ven i al slags vejr. Den er nemlig vandafvisende og holder helt op til 6 måneders batteri. Vi ved, hvor træls det er at miste ting, så derfor giver vi dig nu VTAG. Sæt din VTAG i nøglebundet, læg den i din pung eller vedhæft den din taske. Så har du i hvert fald en god grund til at bekymre dig mindre. VTAG kan findes på www.vtag.dk.